Så er jeg tilbage igen. Nu skal vi lige rense linsen. Skal vi lige gøre det, inden jeg starter videoen, selvfølgelig. Så skål. Fik lige en pause 10 minutter. Lige rense linsen lidt. Jeg skal selvfølgelig gøre det, når den kameraet slukker. Det gør vi så ikke. Kamera her er vandtæt. Det er det, man har købt det. Man kan fange rundt i regnvejr, og men det kan et actionkamera også. Det her, det er meget bedre end mikrofonen her, og meget tydeligere på det her. Man kan i hvert fald gå i, rundt i regnvejr, det er ikke sådan, jeg tror ikke, man skal svømme rundt i et svømmepøl med det. Så, med det kamera, jeg vil gå og filme med på gaden, det er sådan et stort akavet kamera, det er sådan lidt for tydeligt, jeg går og filmer. Man kan lukke den her, så bliver det også vildt rystet, man går sådan der på gaden jo. Så. Kan have det med på en campingplads eller sådan noget, hvis man sidder udenfor. Så jeg kan skam godt bruge det her kamera stadigvæk, så længe det kan optage. Så er det også mit eneste kamera lige nu, som er god til at, filme tekst. Jeg kan filme sådan her. Det har jeg ikke andre kameraer, der kan gøre det. Salomonøerne, Papua Ny Guinea, jeg kom til at springe derover her, jeg skal bygge sådan nogle vingedel. Jeg skal bruge to af dem her. Men det tager lang tid at bygge det der, for jeg har opgivet at gøre det her hurtigt, fordi der er hele tiden noget, der mangler. Der er et eller andet, der skal på hele tiden. Det er sådan helt, man skal nærmest sidde en hel time. Selvom det er sådan en lille model, tager jeg så lang tid at bygge sådan en her. Der er hele tiden noget andet, noget eller andet, der skal på der. Fire de små her. Bare det at finde delene, sådan som her, tager altså også tid. Jeg skal gøre det 20 gange. To af dem der. Så det her sæt, der er jo ikke engang særlig stort, jo. Sådan der. Men jeg optager så bare på min måde, og så hvis der er andre, der vil bygge med Lego, de må så optage på deres egen måde. Ja. Sådan her. Jeg skal have to af dem her. Nej, jeg har ikke så mange visninger. Det er jo så ligegyldigt, hvad for nogle videoer jeg lægger op. Fordi jeg har jo dog nok 15.000 subscriber. Så hvis der er en anden, en af de der unge, kendte YouTuber, unge mænd der, Rasmus Brobe her, byggede sådan en Lego-bil her. Vil jo få, ved jeg ikke, 200-300.000 visninger eller sådan. Eller ham der, jeg kan ikke engang huske, hvad han hedder, Nicke Topgaard eller noget, men han er altså ikke ung. Han er altså nærmest 40 år gammel. Han er altså 36, han er snart 40 år gammel, jo. Så han er altså en middelalderen mand på 40 år snart. Jeg ved ikke, hvem de mennesker er, men der er jo tusindvis af unge mænd, der sidder og lægger video. 10.000 af unge mænd over hele verden, eller 500.000, så nogle få af dem, de bliver kendte.
Og 99,9% de bliver altså ikke kendte YouTuber. 99% af dem, som lægger videoer op, bliver aldrig over 1000 subscribere. Så bare det, jeg er kommet så langt, at jeg faktisk får YouTube-penge hver måned, så det er så svært. At jeg faktisk får nogle... Jeg er blevet... Jeg kan selvfølgelig ikke leve af, at jeg er ikke sådan stor. Jeg kan ikke leve af min YouTube-penge, så skal jeg jo have 20.000 om måneden, altså. Skulle jeg jo have over en million visninger, så vil jeg få omkring 20.000. Men 20.000 kroner er altså ikke særlig mange penge i Danmark. Det er, man får nærmest i dagpenge. I A-kasse får man 18-19.000, og førtidspension får man lidt under 20.000. Så selv en lavtlønnet kassedame, de tjener mere end 20.000. Så hvis man er sådan en stor YouTube-stjerne i Danmark, jamen så vil man få lige så meget som en kassedame i Lidl eller Netto tjener. Så de skal på der. Det er også derfor, de har de søger sponsorer. Hvis du er sådan en kendt YouTuber i Danmark har en million visninger, jamen så får de nok mange flere penge ved at få alle mulige sponsorer til alle mulige reklamevideoer. Det er nok der, pengene ligger. YouTube-pengene, det er bare sådan nogle ekstra penge. Ja, så kan de komme med nogle reklamer for 50.000 kroner eller et andet kæmpe beløb, 100.000 eller så. De dels kan på her. De skal bare på her, så de andre to er faktisk færdige. Jeg kan komme til at lave de der dele her. Lad os bare sætte dem på. De skal så her på. Jeg tror sagtens, man kunne bygge det her under 10 minutter. Jeg kan bare ikke gøre det, fordi jeg er som jeg er der. Og jeg laver video på den måde, jeg nogle gange gør det. Så video går heller ikke ud på at gøre det her så hurtigt som muligt. Og så de der vinger kommet på her. Men hele tiden der skal noget mere på. Men det er bare at fortsætte, og så på et tidspunkt er man færdig med modellen. Så det tager bare den tid, det tager. Jeg skal først finde delene, og så skal jeg finde ud af, hvordan de også skal vende bagefter. For eksempel den del vender forkert. Den vender rigtigt. Den skal så på spidsen af vingerne her, men jeg tror, der er en mere her. Den anden vender den anden vej. Tror man, at den er færdig? Nej, det er den altså ikke. Hele tiden noget. Der mangler også hovedet på den også. Så mangler der noget andet, og så mangler der ditten, og så mangler der datten. Så skal den på. Og den anden, men den er ved at være færdig, det er den, ja. Men der kan altså godt tage 20 minutter mere, inden den er færdig her. Så skal der hænge, så skal der hænge, så skal der hoved og alt muligt. Jeg tror, det er hovedet, det her. Altså, videoen splitter om 10 minutter. Jeg skal også have skilten ad. Den skal også have skilles ad. Det er også en del af mit video. Jeg skal skilten ad og gøre klar til næste video. Jeg synes nu, det er meget hyggeligt, og jeg har ikke prøvet det her før. Jeg synes meget, men det skal jo gøre på en måde, men jeg kan ikke gøre det, uden det kommer til at koste mig nogle penge. Jo. Altså, jeg kan ikke sidde og samle dyre Lego-sæt, uden også at skal betale for dem, jo. Så, men det skal ikke komme, det må ikke koste mig så mange penge lige nu, den sommer her. Og jeg har kommet for 800 kroner Lego-ting. Så jeg må lige glad for, det havde jeg jo ikke regnet med. For det første har jeg fået de der tre sæt.
tre bokse der, plus kommer for 800 kroner Lego, så jeg har fået en masse nyt Lego, plus jeg har også købt sådan et Lego Explorer-blad. Også været en Anders Sand med Lego, nogle Jago, så jeg har altså fået meget, meget dobbelt så meget, over dobbelt så meget Lego, jeg havde forvejen, jo. Så både den her Lego Ninjago fra den Anders Sand her. En Lego Explorer og tre kasser med det her. Så der er altså kommet meget Lego. Nu er jeg være glad for det, har jeg. Der er en her, og så to kasser her. To kasser, plus der er en tom kasse Lysdale, jeg har fået hernede også. Så bilen har jeg fået her også, så der er kommet en masse. Og når jeg er færdig med at samle den her, så får jeg den her også som model. Må stille op et eller andet sted. Jeg tror, jeg er nødt til at rykke noget af det der, må flytte op i vindueskarmen. Må stille det her. Må komme herhen. Må stå der. Noget må stå her. Og noget kan stå her. Den cykelpumpe behøver sikkert stå her. Ej, den ligger her, det gør den så nu. Jeg ved det ikke, men altså nu kan jeg godt kan ligge den, fordi jeg har ikke stoppet det, jeg bruger det her. Og action. Det er jeg jo ikke stoppet med at gøre. Hvor står noget her? Få flyttet alt det her. Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Men det her, det er bare sådan lidt rodet morgen Lego video. Klokken er 10:11 nu. Men lad os så bare bygge den færdig så. Så brug to af den der. To af den her. Nej, jeg får sådan to Lego-plader, som jeg kan begynde at stille noget op på. Det skal så bare ikke lige stå her jo. Kunne så stå der med det her, da min kamera ligger, når jeg lader op jo. Jeg bruger det hjørne her. Så det må jeg lige finde ud af. Skal sidde sådan her. Indtil skulle jeg have sådan en helt bord kun til Lego. Jeg skulle have sådan en helt campingbord, jeg kun sidder og laver Lego på. Som kunne stå derhen på den væg. Det var da jeg tænkte mig at købe sådan to aflange campingbord på en meter bredden, for så passer med 50 cm bredt pladser med to Lego-plader på 25 cm. Så jeg kan huske målene på dem. Ja, de er 1,20 m. Det passer med 6 af de plader, det er 1,25 m. Og bordet er 50 cm bredt, så det passer bredden. Bordet er 1,20 m, så kommer de til at stikke 2,5 cm ud. De her plader, hvis jeg har 6, så kan jeg have sådan 6 grønne plader på sådan et campingbord. På 50 cm bredden gang 1,20 m, det er de der outwell-bord til under 500. Så jeg skal også købe sådan et campingbord. Det er faktisk vigtigt, at jeg får sådan et, men hvad med at købe dem lige for, skal gemme den sommer her. Må vi gøre det til efterår. Jeg skal bygge den her, den skal så på her.
Og den her skal på her. Yes, vi er sådan næsten færdige, men der er hele tiden noget, der skal på. Så jeg har opgivet, og jeg opgivet at gøre det hurtigt på en eller anden måde, fordi der er hele tiden noget, der mangler. Så nu skal den der på her. Jamen hvor skal måske her? Sådan der. Ej, der er hele tiden noget, der skal på og mangler. Så jeg har opgivet at forsøge at gøre det her hurtigt på en eller anden måde her. Den skal herpå. Den skal så derpå. Nej, den skal sådan her. Nej, når du får sådan nogle større sæt, jamen så vil det tage mig 5 timer at samle. For eksempel kommer sådan en husbådssæt, kan jo godt tage mig et par timer at samle sådan en. Knækker den af her. Nej, det der husbådssæt kan man også bygge sådan en lille, et flydende hus med en mole og sådan noget. Så godt tænke mig flere, der mangler. Et eller andet, den sidder ikke rigtigt her. Så fordi jeg sidder og snakker, jeg har bygget forkert på en eller anden måde. Så den ser jo rigtig nok ud her. Nej, den skal så sidde sådan der. Nej, der er hele tiden et eller andet, der skal på, så jeg har opgivet at gøre det her hurtigt. Jeg tror, at den skal sidde der. Så er den færdigt, men mobilen splitter 2 minutter, men jeg skal også have den samlet igen. Det er også en del af mit video. Så, men det er jo billigt nok. Jeg har givet 100 kroner for den her. Så man kan ikke sådan rigtig bruge den til en Lego-by, så den kan heller ikke sådan stå af sig selv. Så skal den stå på en eller anden plade og sådan noget. Det er ikke sådan en model, jeg vil godt have den. Selvfølgelig nu har jeg samlet den 2 gange på video. Så men det vil koste mig 130 kroner for den her. Og så er der endnu en her. Jeg synes, den er meget sjovt. Så den næste vil altså koste mig 260 kroner, hvis jeg skal have de 2. Hvis jeg også skal have den her. Den her faktisk, den står rigtig fint. Godt. Nej, jeg kan godt lave sådan en, hvis jeg skal lave en Tivoli, hvor der står en dinosaurus og den der. Og den her kan jo sidde på en bygning på en eller anden måde. Jeg kunne lave sådan en sådan en dinosaurus forlystelsesbygning, et eller andet der, man kan bygge jo. Den her kan jo stå og sidde på taget eller sådan noget. Så den der kan jo stå, jeg skal selvfølgelig have sådan et Tivoli Amusement Park, sådan noget der. Så den næste skal samle den her. Og den sidste bliver den her. Nej, det er så 260 kroner, hvis jeg skal have de 2. Og så er der så også 260 igen, hvis jeg skal have de 2 andre biler, så det er jo så 520 kroner. Det er jo det, jeg ikke sådan kan nu jo. Så skal vi bygge den her næste gang. Og så må vi lige lave en lille ekstra delvideo, fordi jeg skal pille den fra hinanden af igen, ja. Men det er meget, meget video, jeg kan lave på de sæt her. Med 3 ind her. Men det er så del 4. Vi laver lige så en lille ekstra del 5. Fordi jeg skal pille det hele fra en anden her. Jeg skal lige starte med at uploade det her. Nu står
skærmen på hovedet her.